Jeg glæder mig egentlig lidt til at se Stefan's G40. Der er edderrød med træk ind her. Hvad? En lille G40. Ole. Det er 170 pils her. Og Volvo motor. Det er høje bane. 10.52 og 141 og 10.04 og 127. Mod BMW i venstre bane. Det bliver venstre bane i 23 og 142 mod 11.43. Nå, det er ham derovre. Nej, det er Peter. Okay. Familie 5. Hvad? Prøv at se det. Ja, det er den der sådan charger eller noget. Jeg er lidt bange for at se den på røven. Sådan. Jeg tror faktisk sagtens, at jeg kan være. Jeg kan også godt være. Skal jeg prøve at høre G40 eller hvad? Jeg må have hørt nu. Fuck den der lille dator. Den er pænt hurtig, den der dator. Kom så, Stefan. Jeg glæder mig til at se det der. Nu var det mange folk på mig. Ja, men det var 20 så. Amerikaner. Det er det, hvor hun bliver helt ved på. Ja. Altså, jeg kan godt hjælpe. Jeg bliver meget. Jeg tror, det der det er en af de stationer. Der er computer helt lortet.
Den lyder lige til længere. Prøv at se på baghjul. Det er altså ikke små. Det kan næsten have sagt. Du kan også sætte og dreje med dem. Okay. Det er væk, Volvo. Det er godt, at du prøver på noget. I hvert fald ikke at se det. Bye, man. Hvor er Volvoen, man? Den er helt den har sgu altså ikke sluttet, man der. Ja, nej, det er det. Ja, jeg synes ellers, så synes jeg Volvoen er federe. Undskyld, jeg siger det, men det synes jeg. Det er ikke en styrknappen, mand. Man frygter bare, når det er dyst under man der. Ja, vent, right. Der er ikke meget endnu. Nej, jeg tror, den der siger blank. Du siger bare noget, man. Den hopper bare, man. Er den forhjulsråb? Nej, det er ikke. Den går på bagen, det er det her. Det tror jeg ikke, det er ikke på bagen. Ja, det er ikke på bagen. Der er 20 snart. Fucking syg Volvo, mand! Sådan der bagkraft, der taler rigtigt, ikke? Hvad er det for en Volvo, mand? Ja, Volvo? Men de er alt for små, de dag. Sådan en, der har nu altså også frem på. Er det nu bare Volvo, man skal bare sige hej, hej, og så bare noget derude af? Godt nok 20-starter, men alligevel. Altså, jeg havde prøvet at det på en kæmpe røg, jo. Hvor hjertet.
Der er kun 3 kilo. Oh ja. Ja. Det er nemmere at tro. Det er ikke næsten skøbbil, det er sikkert. Det er godt lidt, det er godt lidt. Der ser motoren også, motoren ligger bag. Ja, det er helt gammel, det kan jeg godt lide. Det er sgu det. Så er du med mig. Det er jo venstre bane 961 mod 1117. Har vi med 2 i højre bane, mod i bane i venstre. Som Fresh Hand, der er også bare ikke der. Den er fed, den bruger ikke der. Bortset fra, der er koden til under en bil. Den er også meget godt på, den der. 180 og 180 mod 934 og 124. Der er vi tilbage til at blive venstre med i den høje bane. Hvordan der kommer til at se? Jamen, jeg tror ikke på sted, der har været nogen med busser, der har været. Selv lastbil og busser har været. Hvor? Ja, der var det. Han har sagt live skud på mig, mand. Min ører, mand. Jeg kunne også godt mærke det i ørerne. Det er den, der er derude. Jo, det er. Det er der. Jeg kan kende det. Og det er flot. Det er ikke til at tage mig af det. Ja. Det er bare fucking god håndterkraft, det betyder her. Hvad så en euro? Ja, hvad så den fod, mand? Det er bare fucking god stil, det der. Ja.
Han tog kun første gear. Fuck, den er fræk, mand! Jeg har fundet mig en ny kammerat. Jeg tænker ikke engang, det er en, jeg var snæve. Den er jo fræk, mand! Det går jo lige trådskrevet på en, mand! Det er helt vildt, mand! Lækker. Du er så skide af, jeg skulle næsten få en kælling. Det er min nye kælling, det er helt sikkert. Du var bare over og håber, det er jo ikke det. Og jeg kan endda forvarme min første. For satan, den er så. Det ser sådan løber ned ad andre. Henning Givers 2-4 en stor hånd. Først er ude i 1-3. Og hvis det koldt er ved at bevæge sig, jeg ved ikke, hvad der sker. Det kan godt gøre bedre, det der. En stor hånd til de 4, vi har med i dag. Sådan er det her. Og jeg får at vide, at vi har lige til 65. Altså, hende lille der, kunne jeg da godt tage. Det der. Fuck, den her, den fanden, mand. Den er økonomisk. Det kører. Kan du gøre det økonomisk ting, altså? Så er det færdigt, ja. Vi er næsten sammen, mand. Så har vi lige et kvindeopgør. Så er det en kvindeopgør? Nej, ikke noget kvindeopgør. Nå, så er det kvindeopgør. Jeg skal sige, det var vandet ikke kødte. Det må være super, at den var ude i farten, men... Jeg tror, jeg tager den super, da han har fået sit liv, så jeg vil bare ikke. Og det bliver højre bane. Se. 10-17. 100 på de venstre. 10-97. SS'eren, han har det ikke for godt. På den ene side. Den ryger af helvede, så. Den går. Nu går jeg det kun den ene. Der er en fejl på den ene tophånd. Hvad vil du have? Dæksmudler, som sidder ordentligt fast, eller dæksmudler, som er til at tage? Det føler fandme godt, hvad den Cupra. Ja. Det skal lige være tart. Det gør den. Det var banen lidt længere. Sådan en der. Det var et meget tæt løb. Det blev højre bane med 8.84 mod 8.85 på venstre bane. Det var jeg rundt til. 8.84, 8.85. Det er Cupraen, der vandt.
at der ikke er nogen trækstang. Hvordan har okay. Den der. Så har jeg set en bare en Mustang. Nej, det er sgu Mustang-udgør, den er. Bare den der var en, han kørte rally. Han kørte ikke rally. Han driftede rally. Den driftede fra start til slut. Nu skal han bare på røv. Ja, men så har det været sjovt i starten. Altså, jeg tror selv, at det er fedt på video omkring. Er der rundt om 88 dage? Altså, et andet skud, der på, så overvejer han. 26. Overvejer han. Så går det 2 tonner ud. Han havde jo klart det. Man skulle bare have haft en 1-3 Glacier-motor. Du så godt Skyline, der også holdt der. Nede foran Glacier. Og holdt en fed Skyline. Godt lide den der bare kort beskrivelse. Ford Mustang. Not more. Hvorfor tager man en vand med herud? Hvorfor tager man en kuldevand med? Og så har han lukket på siden af den 30 øl. Der har vi Scirocco på højre bane mod Mustang på venstre bane. Og vi har en 20-start på venstre bane. Mustangen der 20-start. Godt lyden skud. Jeg skal egentlig også lige have hørt om meget, hvor fanden han egentlig har fået tonet. Tror du, den bliver 6 om den anden? Jeg er ikke helt 100, det lyder ikke sådan. Altså, den giver et hug i dækvingen anden gear. Jeg tror ikke, det er en 6. Hvor var det en tonal? Med venstre bane, 9,54 mod 11,36. Jeg tror næsten, det bliver ligeværdigt. Ja. 4-cylinder turbo og en 5-cylinder turbo. Vejer mere, vejer ikke en skid. Ja. Begge forudstrukket. Meget lille intercooler, ekstremt stor intercooler for os. Er det 240? Det kunne godt lyde sådan. Altså bilerne er nøjagtigt ens. Det der lille CFC eller blå. Sådan en ligesom Audi'en, der var på KT. Hvorfor de olie? Ja. Det er rødende varm. Ja, det bliver bare dækbord. Problemet er bare, at det er lidt dyrere, og det sviner helvede. Det er en kompressor. Det er turbo, der er vandtrukket. Ja, slyng turbo, eller hvad man kan kalde det. Ja. Plus det er, den yder mere end en almindelig turbo. For den stopper først, når motoren den ikke selv kan dreje med og flere omveje. Så flytter han omdrejningspunktet, så vil han få meget med ud. Og så har jeg stået, hvor han kørt. Standard er den der 114 nede. Hvor vel for? Det er hvad? Det Nej, for den tager han sgu. Nej, det er ikke. Og det er højre bane, 29 mod 89. Jeg kan høre det, når han giver gas. Det er ikke noget. Nej. Du kan høre, han smelter sammen.
Det er det ikke. Det er en 2 Det er minutter. bare ganske midt i GT. Ja, medmindre det er noget... Der er noget ligesom... Jeg prøver at Er du galt? Det var meget tøj på, mand. Bare alt for kort hår. Jeg tror, den der GT er for røv. Det har jeg også med To sådan noget. poloer. Venstre ben er McGee-lederen. Den anden ben 7. Nej, heller ikke det. Hvor er det gode? Ja, for føl! Stefan, han er jo... Han er pænt hurtigt. Det er nogle flere og flere... 2,2 år, mand. Der er jo rigtig klamme billeder. Ja, men de der, de tænker rimelig frække. 2,2 år med ture. Det skal vi lige få kigget. Det er altså ikke med ture, på grund af, at jeg er sikker på. For der larmer ikke ligesom som hvis der var konkurrence. Det er ikke nogen skole, han må, fordi at skal lade han rundt på taget på marken. Ja, det kan godt være, der er støttestolper i nakkestøtterne og alt det der, men alligevel. Ligger der en sving eller et eller andet, og han kommer ind imellem den, så er han færdig. Heller ikke meget dækfri græs nu, var det ikke? Nej, jeg tror du, han har banket skærmen ud? Var det? Ej, det er så frækket, det skider på. Den kunne man altså godt, man kunne. Derovre er nogle flere sorte penge på kroppen. Ja, jeg kan godt give en sorte penge. Okay, jeg håber det er amerikanerne, der står i baggrunden. Og ikke nogen af de to der. Ja, hvad tror du, så? Ja, det er der også se med det samme. Altså, det kan du se med det samme. Altså, om man så havde trukket dyre ud, så den der, det var på omdrejning, så er det også. Aftag! Godt til at se jer sko på derude. Der er ikke så meget. Ja, det er med turbo, fordi han har ekstra lille bagport på. Det er allerede på sin skærm. Rust. Allerede. Jeg kan godt lide, at han har skrevet 16 lige op på klokken der. Derfor så faktisk okay ud, at man sætter op det der. Jeg kan godt lide, at han skal give gas, hvor den kommer i gear. Og du kan se, hvor hans dæk, de var ude. Ja. Han har garanteret. Stop med! Han kan jo bare køre første gear ud og tage de frie resten af vejen. Ja. Skal jeg 10? 2? Hvor er det fætter? Hvad stod der godt, der grønne? Grønne fra en lille tur. Det er fordi, den går højt i tomgang. Så kommer han på banen igen. Nu se, hvordan det ikke står.
2%, de ryger stadig. Jeg vil sige farvel til Mærta. Der er vist et tog dernede. Fuck, man. Hvilken bil, hvad? Hvad er det, hvor det ikke dækrøgn? Jeg tror eddermame også, den der brød, der ikke. Du har skålet lidt på den der trækfyrstræk, eller en første bil. Det er 8. Hold om det 20. Jeg tror bare, det er ikke kun 20. Har vi nogle andre, der holder der nede på mange? Jeg har tænkt på at lave en god røgsæt. Den er også kendt for at lave store røgsenaler. Nå, en slogan, sgu. Thailand, ja. Den går sådan her foran. Hende en gul. Hallo, jeg vil altså også stå oppe i den kran. Ja. Hvor står derovre? Fuck, var den? Mohammed, han står derovre alene. Så kan du på en cykel. Uden hjælp! Ja, men den er standard. 30. Skulle han ikke hurtigt i bunden? Og skulle der have været en eller anden tune med. Han skulle kvældes. Så var på den bil. Hvordan tror du, jeg har stået med hele tiden, og stået og bare bare sådan noget? Nu er det skulder. Hvor er det taget? Det kan også være fordi, at det er... Prøv lige at stikke hovedet op og kigge hen i kvarten. Ham der står i det der... Jeg kan se, at du holder dernede. Jeg kan ikke se tid. Der er ikke noget røg dernede. Nå, der er ikke. Og for en af dag har publikum mulighed for at vinde en af de hurtige biler herude. Men der kommer nærmere ind. Den er helt nede på bunden. For at være helt ærlig, ikke? Så skulle jeg egentlig helst til at være på en stil. Jeg vil egentlig gerne se, hvor hurtigt den ikke er. Altså, det er 60. Det bør godt være. Så er det ikke 60 på. Det der så en bold. Meget sjovt at vente sådan her. Det er fordi man kan.
så pludselig der, hun har kamera gående og kamera gående. Og alle de står og filmer hende, så enten det, eller så er det slet. Jeg synes bare ikke, det ligner en hun har jo fyldt op i fjes med brudtekst. Og det er hun ikke. Det ser ikke sådan ud. Hvad siger du? Jeg kan give 500 kroner, der er 500, når jeg er færdig. Der er tabt olie på banen. Hvad er der? Olie. Oliekølerne. Så kører fejlmesteren. Det er jo nok der meget hurtigt, det der. Op og baghjul. Altså lige 45, vi gør det hurtigere. Det er kun 45 i starten der. Hvad er det?